Der har været en del kritik af muslingeopdræt her inden for de seneste par år, så nu er vi simpelthen taget ud for at tale med nogle muslingeproducenter og nogle specialister inden for området, for at finde ud af, hvordan vi bedst muligt kan løse problemet sammen. I det, at muslingerne de faktisk renser vandet, så bidrager de til en øget biodiversitet. Hvad hedder de der rejer, der sidder og vinker? Skeletrejer. Ja. Sådan en gammel mand på en eller anden måde, ikke? Med høj hat. Ja, på sådan et kunstigt rev. Med alt, hvad der nu kommer på sådan et rev. Der er jo nogle havkaruser og forskellige fisk. Ja. Det er klart, de svømmer rundt. De lever her rundt omkring det. Ål ser vi en del af, når vi tynder ud i anlæg. Og det er især dem, vi tynder ud, der skal genudlægges. Ikke nok med, at muslinger faktisk har et rigtig lavt CO2-aftryk, så bidrager de også til et mere balanceret havmiljø, fordi at når muslingerne vokser og opbygger deres protein, altså deres kød, så indbygger de både kvælstof og fosfor, som jo skyller ud fra blandt andet landjorden. Og det bidrager jo til en reduceret vækst af de her mikroalger. Skivfjord, det er jo lortebrudt deroppe. Ja. Altså, det er jo, der er jo bare ildsvind og døger. Ja, ja. Så kunne de ind og anden anlæg og sagde, jamen prøv at se, det er sort mudder, og der er lila, og det er frygteligt. Men prøv lige at kigge på andre steder. Prøv at kigge 10 meter, 100 meter, 50 meter. Og, jamen, det er jo det samme deroppe. Ja. Der er et meget negativt budskab med, at man, det er godt at dyrke muslinger, men under bund ødelægger man bundforholdet. Men det, at vi så faktisk kan vise, at der under et sådan et kæmpe industrianlæg, faktisk er flere arter, end vi finder på en referencestation, der ligger flere sømil derfra. Ja. Ej, hvor vildt. Ej, det må du sørge ikke ødelægge. En af de kritikpunkter, der har været omkring muslingeopdræt, er jo netop, at man kan se det fra vandoverfladen, når man går tur på stranden eller har bolig ud til vandet. Herudover så kan der også drive materialer til lands i løbet af vinteren, hvis det løsrives af is. Noget af det, man gør, er at udvikle anlæg, som kan produceres en meter under vandoverfladen. Det er jo ikke smukt. Det er et produktionsanlæg. Vi har også været med til, hvor nogle af vores børn, de driver land. Det er jo ikke acceptabelt. Men når vi får det til at ligge en meter under overfladen, så kan det ligge ude om vinteren. Uden isen, den tager det. Og samtidig med, så kan muslingerne få den levetid på nettene, som de skal have for at vokse så store. Med en stigende befolkningstilvækst, så er det jo vigtigere for os end nogensinde før at blive ved med at kunne finde de her sunde og næringsrige fødevarer og ressourcer fra havet. Altså, det her er jo en ideel størrelse. Ja. Det smager fantastisk. Det smager godt. Jamen, kan man både opdrætte nogle muslinger, som er gode at spise, og så samtidig være med til at rense vandet, så må det jo være rigtig fint.